Det blev til endnu en hjemmesejr i weekenden over Vejle. En 2-0 sejr. Hvordan er du først og fremmest beskrive den indsats? Det var en god indsats, synes jeg. Det var en holdpræstation. Det var ikke vores bedste kamp, men alligevel så formår vi at stå rigtig godt på banen, og så får vi lavet de to mål. Og nu venter der en rigtig svær udekamp på lørdag mod Brøndshøj, et af de hold, som også ligger og prøver at overleve i den her første division, som er rigtig tæt i bunden. Hvad tror du, det bliver for en kamp? Det bliver en slags kamp. Det er der altid derude. Et specielt sted at spille. Det er et rigtig svært sted at komme ud og spille. Og gør det så ikke nemmere, at de har kniv mod struben. De ved godt, at hvis de tør til os på lørdag, så kan det godt gå hen og se svært ud for dem. Og ja, det bliver en pissehård kamp derude. Og hvis vi går ud og vinder den her kamp, som vi forhåbentlig gør, hvordan vil du så beskrive den start på foråret, vi har fået? Så har det jo været tæt på helt perfekt. Så har vi jo fået en masse sejre og to nederlag, så det vil være helt perfekt start. Og personligt har du bidt dig godt fast på det her Roskilde-hold ved siden af Anders Møller i forsvaret. Hvordan vil du beskrive din egen indsats? Det synes jeg også har været godkendt. Det synes jeg har været meget fint. Og udover hård fight her på lørdag, hvad er opskriften så på en sejr? Jamen, jeg tror faktisk bare, det er hårdt arbejde. Det bliver en slåskamp, og den, der vil det mest, og selvfølgelig gælder det om at score mål, men det har vi så også været gode til, og så få lukket af nede bagved, så er det jo klart, så plejer man at vinde. Sammen flyver vi afsted, vi er FCA, kan vi gå?